Nå, hvad så der, YouTube? Og velkommen til min YouTube-kanal. Skråstreg Amigos. Til Alberts Forum. Lige nu er jeg på Bornholm. Det er det hus, jeg er i. Det, som jeg bor i. Som min farmor også bor i. Der kom min lillebror. Så jeg tænkte på at lave den her special. Bornholm special. Så bare rundt lidt og snakke og alt det der. Så går jeg lige lidt ned i havnen, og så kan jeg også fortælle. Jeg skal lige herhen. Ja. Ej, den her, den er god. Den skal jeg se. Kan I se den? Kan I se den? My husband said it was either him or the cat. I miss him sometimes. Den er altså god. Den er skide god. Så lad os skynde os ind, at min batteri det går ud. Så jeg går lige ind og oplade min iPod, og så kommer jeg tilbage lige om lidt. 2 seconds. Så det er YouTube, og velkommen tilbage. Vi går lige ud af den samme låge igen. Jeg har nogle smøger, som der ikke er rigtigt. Det er tyggegummi. Jo, det er tyggegummi. Så nu skal vi ned til havnen. Og så skal vi se på nogle fede ting. Og jeg skal også fortælle, en gang da jeg var lille, der var jeg hver gang jeg havde ferie, så kom jeg herover. Og jeg elsker det. Pandekagehuset. Lennart, som der ejer isbutikken. Og i aften skal jeg til pandekagehuset. Det bliver fedt. Ja. Men nu går vi lige ned i havnen. Der er faktisk ret godt vejr her. Jeg ved ikke, hvor godt vejr det er hjemme hos jer, men på Sjælland eller på Fyn eller i Amerika. Nej, det er der ikke nogen, der ser. Lad os løbe som rigtige mænd. Min lillebror, han har også en kanal. Husk at subscribe, kommentere og like. Så, nej. Der er en lille duki. Skal vi gå den nu? Så dengang jeg var lille, så var jeg altid her. Jeg fik altid gratis is, fordi jeg kendte ham, som der havde isbutikken. Og der danser jeg også foran. Så, duosfit. Så. Hvis nogen af jer der lige nu er jeg Gudhjem. Der er ikke særlig mange mennesker, men det er YouTube. Undskyld YouTube efter en lille stoppelse. Nå, vi er i hvert fald lige gå ned på havnen, men her om sommeren er der nogle blomster. Nå. Men så hernede om sommeren, så det plejer der at være rigtig mange mennesker, og så den så nede i havnen. Og så danser jeg rigtig sit nede i havnen foran isbutikken. Og der er virkelig meget larm, fordi de bygger ting. Ja, de er i gang med at bygge så meget hernede. Helt vildt. Så jeg kender rigtig meget her til her. I kan også se, der bare ud over det hele. Der er en hund. Skal vi ned til havnen, så håber jeg ikke, at jeg taber min iPod. Hold da godt fast på den. Og det er jo også fredag i dag i X-Factor. Jeg kan faktisk rigtig godt lide dem der man band. Og han tæpper åbner måske, når han kommer hjem. Ja, en server. Den kender jeg ikke til nu, men jeg har i hvert fald en server.
Olof Højst. Nå. Der er den isbutik. Den plejer at danse foran. En lille isbutik, som der åbner den 29. marts. Elvis, du på sikkert hvis... Lalala. Danser. Danser. Jeg kan se, om jeg kan komme ned et sted. Jeg skal bare lige se. Vi tager den lidt svære vej her. $10. Vi tager vej nummer 1. Kom, Elvis. YouTube, følg med mig. Nu tager vi en vej ned, så vi kan... Så skal I se noget rigtig sjovt, så... Når jeg er dernede, så finder jeg lige igen. Vi ses lige om 2 sekunder. Ja. Mig, Nama, ist Albert. Ja, vi er ikke kommet derhen endnu. Joggingturen. Lad os se, hvor stille jeg kan holde kameraet. De kan ikke se det, Elvis. God igen. Okay, lad os synge den i kor. 3, 2, 1. Bornholm, Bornholm, Bornholm. Du er den dejligste ferie. Bornholm, Bornholm, Bornholm. Du er den smukkeste ferie. Pigerne fra Rønne til Gudhjem er så smukke som Bornholm selve. Bornholm, Bornholm, Bornholm. Du er den dejligste ferieø. Ja, det er den jo. Eller der er også. Jeg kommer ikke så altid til udlandet. Han er Sverige. Sverige, det er nok det længste væk, jeg kommer. Fra Sjælland. Men jeg bor mange steder. Jeg bestiger det Årsombjerg. Her. Ja. Sådan der, YouTube. Run like a mouse. 2 sekunder. Jeg vil tilbage lige om 2 sekunder. Okay, så er vi nede på havnen igen. Ja, det er vi jo. Jeg skynder os ned. Og masser af klipper her at gå på. Ja. Det er hvor lang tid jeg filmer, men et par minutter. Nu skal jeg se noget sjovt. Hvis den er, det håber jeg. Jeg tror sgu den er. Ja. Den er en dejlig, lækker fisk. Ser den bare ikke lækker ud? Så. Det er i hvert fald. Jeg skal lige gøre noget her. E-lås væk. No. Vi ses YouTube. Vi skal lige gå op her på klipperne. Lige inde. Oh shit. Nå, vi ses YouTube. Håber, I nyder mine videoer.
subscribe, like, alt det der. Håber I gør det. Så vi ses YouTube. Hej. Ha' en god weekend. Og X-Factor skal sgu også vinde nu. Nå, vi ses YouTube. Hej. Sådan. Håb. Sådan. Lille bord på væggen der. Hvor mange år jeg er her? 11. Oh my god. Vi ses.